Prøv lige at tage sådan her. Vi skal ud og se mig og mine andre venner på, op og se, om vi kan finde et tag igen. Vi skal op på en skole. Det bliver nok også den skole, jeg har gået på som en af dem, og så måske hans skole også. Så prøver vi at se. Og igen, videoen, der kom op i går, det var en parkour-træning, hvor der ikke var så meget snak, men mere træning. Og den video, der kom op her i dag, eller når de får redigeret den her, det bliver så mere, hvad hedder det? Mere sådan noget som vlog, parkour-ish vlog, hvor jeg render rundt, snakker, træner, har kamera ved munden, og jeg har alle ting her med, og sådan noget, så det er for nice. Så husk at give videoen her et like, hvis I kunne lide den, og eventuelt skriv ned i kommentaren, hvad der er fucking godt ved den, og så håber jeg, I nyder videoen her, og så må vi se. Let's go. Kom jeg op på min skolestag. Og som mening venter lige på Søren, han gider komme herop. Men it's kind of beautiful. Skråtag hele tiden, men der er rent faktisk noget press og sådan lidt, man kan lave. Det bliver spændende. Lad os se, i princippet sige, at I kunne godt presse der. Jeg vil bare ikke have noget fedt. Hvad er kæft omkring? Jeg rejser rundt med alt med lort i min lomme. Det vil jeg ikke tabe. Oj. Søren! Søren! Hallo! Hallo! Han er sgu hurtig! Hallo! Har du lynlås i dine lommer? Må jeg låne dine lommer? Åh, du landte hårdt. Jo, du landte hårdt. Okay. Der er sådan en halv dødslange nede der. Oj! Jeg fik bare overbalance. Ja, ja. Altså. Næste gang, så sidder vi ned her, så vi kommer lidt væk fra væg, lidt væk fra vejen. Okay, vi har så lige fundet ud af, at bukkesten er åben. Det blev lige pludselig meget anderledes at være herovre, fordi vi rent faktisk fundet ud af, at der var noget, der er åbent på skolen. Men samtidig er det spændende. Hvad er chancen for, at den er stor? Kan man ikke sådan, hvad hedder det? Nu tænker jeg på, Per Søren. Lave et float, eller lave et run, der hedder løb derfra, ikke? Løb ned, over, og så bare rundt. Hen til den anden side. Der er. Prøv at flere smager. Du kan se her. Du kører en duk duk duk. Og så den bare kører med. Hvis der ikke er det, så hopper vi over det. Det kan vi da være skål. Værsgo. Our journey is stopping right here. Jeg troede, der var mere. Det var der ikke.
De er voldhårdt at løbe og balancere på samme tid. Åh, har du godt. Åh, det var creepy. Åh. Dagens motion. Hvis der ikke var nogen medarbejdere der, så er det her et fucking crazy spot til at træne. Du er det hele. Chris der og... Au, hvor hedder der en kæm. Den står sgu da fast. Nej. Prøv lige at trække mig af fingeren. Åh, det var bare. Nå, vi spurgte som om det kommer på det skide tag. Lige der, Hans, vi kan se fucking kæmpe røg, skal vi se, fuck, der sker der, han. Jeg ved ikke, hvad fuck der er sket. Nu regner vi hurtigt tilbage og henter bilen, og så ser vi. For det ser ud som, der kommer noget hvid røg nede i bunden, så jeg er godt i gang med at slukke det. Er det varmt? Ej, det må sagde man nok sige, hvad fuck, man. Det fulgte sig ikke mere, lad os sige det sådan. Nej, det er ikke Fritz! Hvad sker der her? Jeg ved ikke. Det er i hvert fald fedt. 100, ikke også? Den fabrik, den ryger op af. De når ikke slukke det der. De er godt i gang i hvert fald, tror jeg. Men de får fat i træerne, når det er roligt. Ja, og det var det slet ikke, det lige kom. Det var jo stærkt. Hvad tror du? Hvad har det været derom? Det ved ikke. Men det, der larmer, det er tagpladen, der brænder. Ja. Ja, det er det. Jeg skal tisse den blå og hjælpe. Jeg vågte til, at sådan en bil kan være her. Det er anden af dem der, der kommer ned. Hvad? Det er mærken. Den er pisse rart. Det er nummer 2 af dem, der ligger ind derhenne. Vi er skudt ned her, bror. Det er ordentligt han. Det er vanvittigt, det der. Jeg tror, det her det bliver slutten på min vlog i dag. Så slutter det helt meget spontant. Nej, ikke spontant. Hvad fanden skal du til? Hvor er ramt af aske. Wow, det er crazy, man.